Yes. Jeg prøver at snyde jer der. Jeg er Theodor fra X-Factor, og vi skal lege enten eller. Jeg tager et spørgsmål her. Synge eller rappe? Jeg er kæmpe forkærlighed for at rappe. Men lige nu synger jeg jo rigtig meget. Den står lige. Kan jeg gøre det? Må jeg det? Det må jeg godt, fedt. Slikhår eller gryde? Det må nok være en gryde. Simon Kvam, ven eller mentor? Han har sådan en flot balance. Han er super god ven, når vi ikke arbejder. Og når vi arbejder, så er det altså sådan 100% fokuseret på at være min mentor. Så han er en ven. Han er den bedste ven. Okay, fest eller brætspil? Jeg ved ikke, om det er kontroversiel holdning, men jeg tror hellere, jeg vil sidde og spille et spil med fyrene. Spiller vi jo Vildkat. Det er Vildkatten. Så det er ikke for sjovt, når vi spiller Vildkatten. Morgenalarmen i god tid eller lige til øllet? Jeg er sådan en person, der sætter 5 alarmer til, fordi jeg kan godt lide følelsen af, at jeg slukker den, og så falder i søvn igen, og så lige får 5 minutter mere, ikke? Gange 4. 12-tal eller alt over 02 er spildt arbejde? Jeg vil nok sige alt over 02 er spildt arbejde. Eller alt arbejde i mit vedkommende var spildt arbejde, fordi jeg valgte jo så at droppe ud. Så det var lidt ligegyldigt, hvad jeg har fået. Orange scene eller intim-koncert? Tror jeg nok, det er magisk at stå på orange scene med så mange mennesker. Men jeg tror, det er lidt fedt. Jeg tror faktisk næsten, det er lidt federe med intim-koncert. Mennesker, der kun er kommet for at se dig. Fordi at orange scene, det er jo på et festival, hvor de kommer for at se alle mulige navne. TikTok eller Instagram, det er 100% Instagram. Jeg har kun lige installeret TikTok nu. Men det har jeg, og det er kun for at se, hvad folk de har at sige om det, jeg laver i X-Factor. Ja, det er for det meste gode ting, jo. Det er for det meste søde ting. Så det er jeg super taknemmelig for. Tak for det. Så har vi her noget sport eller gaming. Det ved ikke, hvis tæller skate som en sport. Ja, det gør det. Jamen, så er jeg sport. Så er det sportsligt. Jeg har skatet rigtig meget i mange år. Film eller tv-serier. Og det er film. Jeg er kæmpe filmentusiast. Total nørder film. Stand-up eller memes. Og det er en klar vinder til stand-up. Mig og mine homies, vi har sådan en tradition med, at vi tager til København, og så går vi ind til Comedy Zoo. Jeg har altid sagt, at de 3 sjoveste mænd i Danmark, det er Stokkefar, Frank Hvam, Martin Johannes Larsen. Han er sjov. Ham kan jeg godt lide. Han kan vi. Og så, hvad hedder han? Jonas Mogensen, han er sjov. Ham kan jeg godt lide. Jonas Mogensen også. Det er top 4. Der var ikke mere. Men jeg tror, jeg kiggede ind i kameraet sådan 3 gange.